Det var her, den sidste video sluttede med nedrivningen af det 50 meter høje trappetårn på havnen i Vordingborg. Nu, 4 uger efter, var det tid til at springe den store silo. Den mellemliggende tid er blevet brugt til at rydde op og klargøre byggepladsen samt den endelige forberedelse af siloen. Til trods for grundige forberedelser, så blev resultatet ikke helt som forventet, hvilket du kan se i den her video med detaljerede optagelser fra selve eksplosionen. Optagelserne er ikke blevet frigivet til medierne, til trods for flere journalister har prøvet at få fat i dem. Men de må abonnere på min kanal for at se den, for det her er det jer, som har første ret. Før vi kigger, lad os rulle en intro. Det var en travl dag, hvor jeg var nødt til at stikke af tidligt for arbejdet for at kunne nå det. Det lykkedes mig at være på pladsen i god tid, klar til noget action med min Mavic Air, spejlrefleks og mit GoPro. Jeg ville være sikker på, at jeg kunne dække springningen fra flere vinkler. Jeg fløj en prøvetur med min Mavic Air og fangede nogle optagelser fra siloforberedelsen i det skønne område omkring Vordingborg Havn i den sydlige del af Danmark. Ikke underligt, at dette sted er meget attraktivt for nye byggeprojekter, når det ligger så tæt på havnefronten. Hvis du så min sidste video fra springning af trappetårnet, genkender du de beskrevne principper, hvor store dele af silobunden er blevet fjernet, så der kun lige er nok støtte til at holde selve bygningen. Ved en opgave af denne størrelse har det lokale firma, som er ansvarlig for springningen, hyret en række springningseksperter, der skal hjælpe med at beregne og anvise, hvor og hvordan bygningen skal svækkes for at falde i den planlagte retning. Konstruktionens svækkelsespunkt er højere i forhold til trappetårnet på grund af dørene i siloens bund. Mængden af sprængstof er øget fra 3,5 til 10 kg, så denne springning er bestemt noget større end sidste gang. Støttebenene er dækket af trådgitter, nedrivningstæpper og gummimotter for at forhindre fraktioner i at sprede sig under eksplosionen. Omkring det planlagte springningstidspunkt kl. 16 blev det oplyst, at nedrivningen var forsinket med mindst 30-45 minutter på grund af nogle beboere i en nærliggende boligblok, der nægtede at forlade bygningen. Derfor måtte politiet tilkaldes. For at gøre tingene endnu værre, havde to skibe besluttet sig for at lægge an fra havnesiden med henblik på nogle gode pladser. Det gav yderligere forsinkelse, mens politiet håndterede dette. 5 minutter før detonationen kom Mavic Air i luften, og alle kameraerne rullede, inden vi blev beordret til at flytte ud til kanten af sikkerhedszonen og forlade vores udstyr. Så blev vi endelig klar. To minutter til springning. Mens vi venter, så hvis du er ny her og gerne vil forbedre dine videoegenskaber og lære omkring e-hjul, så abonner på min kanal for ugentlige tips, test og anmeldelser. Sidste advarsel. Hvad der skete herefter var totalt uvirkeligt, men lad mig vise jer optagelserne. Hvis vi afspiller optagelserne i langsom gengivelse, vil du se, at lige efter detonationen begynder siloen at vippe i den planlagte retning. Så dropper den, så stopper den, for herefter at beslutte sig for at ændre retning og falde den modsatte vej ind i hjørnet på bygningen bagved. Hvis vi nærstuderer nedslaget, så er det faktisk toppen af siloen, som rammer biblioteket. Toppen bliver blæst ud, når siloen kollapser mod jorden. Bygningen er et nyrenoveret bibliotek, hvor 3 kontorer til administration tog alvorlig skade. Fordi bygningen var inde i sikkerhedszonen, var der kun skader på selve bygningen, og ingen personer kom til skade.
Jeg har endnu ikke været i stand til at få en redegørelse for, hvorfor bygningen besluttede sig til at vippe i den modsatte retning. Hvad tror du var årsagen? Smid en kommentar herunder, eller i vores danske DJI-dronegruppe, som jeg har linket til i beskrivelsen herunder. Hold lige kommentarerne på et seriøst plan, da firmaet bagved sprængningen har mere end 15 års erfaring, så dette er ikke en skødesløs fejl. Det er en af de situationer, hvor bygningen den gør noget uventet i forhold til, hvad der er beregnet. Og der er store kræfter på spil, så der er ingen mulighed for korrektion undervejs. Forberedelsen af projektet har været i gang mere end 6 måneder før selve nedrivningen. Lad os tage et nærmere kig på området efter sprængningen. Ifølge Kenneth Vigge, ejeren af den lokale nedrivningstjeneste, var alle foranstaltninger og beregninger foretaget for at sikre, at bygningen vil gå ned i den rigtige retning. Denne opfattelse deles af Johan Finsten Gjørstad, næstformand i Dansk Sprængteknisk Forening. Men der er altid en risiko for et job som dette, og det er grunden til, at en sikkerhedszone bliver etableret for at holde offentligheden væk i sikker afstand. Det var helt vildt, og det siger sig selv totalt uventet. Og den her video den blev noget anderledes, end hvad jeg var hyret ind til at optage. Jeg vil sandsynligvis lave en opfølgningsvideo, når jeg får mere information om, hvad der fik bygningen til at vælge i den forkerte retning. Så hvis du ikke vil gå glip af det, så abonner på min kanal. Hvis du undrer dig over de kraftige farver i Mavic-optagelserne, så er de lavet ved at bruge et ND8 polfilter fra Freewell som en del af deres all-day kit. Jeg har inkluderet et link til deres produkter i beskrivelsen nedenfor. Tak for det, du kiggede med, og vi ses på den næste.